Hej, jeg er her for at fortælle dem om noget nyt og spændende på internettet, der hedder MyLanguage. Igennem MyLanguage kan du finde frem til søgemaskiner, netfolder og nyheder i 60 sprog, og en af dem er dansk. Jeg bruger det til at følge med i nyheder fra Danmark, læse og finde dansk avis og at følge med i den danske fodbold Super League. Jeg bruger den også til at finde ud af, hvordan jeg kan lave dansk mad her i Australien. Der finder mange spændende, sjove og alvorlige ting på MyLanguage. Du kan finde MyLanguage og gå på internettet og skrive www.mylanguage.gov.au.